Frederik II started the construction of Frederiksborg Castle. The construction was ended by Christian IV and burned down by Frederik VII. Today it's still standing in Hillerød. Prince is a cigarette brand owned by House of Prince A/S, which is owned by Scandinavian Tobacco Company. Introduced in 1957 by Christian Augustinus Fabrikker in Denmark, and today have approximately a 34% market share in Denmark. In Norway, Prince enjoys a market share of around 42%. Lego is a popular line of construction toys manufactured by the Lego Group, a privately held company based in Billund, Denmark. The company's flagship product, Lego, consists of colorful interlocking plastic bricks and an accompanying array of gears, minifigures and various other parts, and it was also made in 1932. Olufsen is a Danish company that designs, manufactures audio products, television sets and telephones. It was founded in 1925 by Peter Bang and Sven Olufsen. Jo, Danmark, kan du høre mig? Det er med fedt. Jo, ja. Går jeg klart igennem, kan du føle mig? Det her jeg hører hjem, Danmark, kan du høre mig? Går jeg klart igennem, kan du føle mig? Det her jeg hører hjem, Danmark, kan du høre mig? Danmark, jeg taler til dig, kan du høre mig? Boligblok eller bondegård er jeres ører klar. Vi lagde et liv bag os af krig og kaos, og kom til DK fri til at være os. Og for det er jeg der dybt taknemmelig. Gav os mulighed og valg, vi var sygt heldige. Har de smukkeste kvinder, uden at overdrive. Så jantelån vinder hver, tror jeg vi kan overleve. Og selvom der er delt mening om staten, vil gaden altid være der for dig hele dagen. Så Danmark forlader dig aldrig, bliver ved dig. Kan du høre hvad jeg siger til dig? Vokset op i Florida, kom fra ingenting, værdsætter hvor jeg bor i dag. Og jeg husker tydeligt, hvad min mor sagde, da hun gav mig passet og historien bag. Søn, du arver hverken formue eller ejendom, med retten til at vælge bedre liv på egen hånd. Så passet må du aldrig sælge eller bytte væk. Et sikkert tilværelse får du for en flybillet. Så da de deporterede mig på dommerord, husker jeg hvad hun sagde om landet oppe nord. Og som barn forstod jeg ikke hvad hun mente. Efter en uge i Danmark forstod jeg det hele. Går jeg klart igennem, kan du føle mig? Det her jeg hører hjem, Danmark, kan du høre mig? Går jeg klart igennem, kan du føle mig? Det her jeg hører hjem, Danmark, kan du høre mig? For Danmark, fra fastland til hver en ø. Det her jeg er født, det her jeg vil dø. Smuk om sommeren, når solen varmer dem. Om vinteren som et eventyr Andersen. Og selvom vores ledelse er landets plage, står vi klar som Natasha til at tage dig tilbage. Stolt af din kunst, indflydelsen er så stærk. Inspireret verden over med dit håndværk. Og af for en rejse længe har jeg dig i tankerne. Barndomsminder fra en gård i bakkerne. Du er et lille land med et stort hjerte, så jeg er ikke bare dansker, jeg er stolt af at bære det.